Velkommen til Magnus' Spision. Vi er nu nuttet billede. Vi er nu nuttet. Se her nu. Skipper den kæreste hund, jeg har mødt. Vi nærmer os den kæreste hund, vi har set. For vi nærmer os den kæreste hund, vi har set. Og han ligger med poten og du er simpelthen så sød. Og han ligger. Han vil slikke. Han prøver at slikke kameraet. Det var en morgen i min familie med Skipper. Han må rent faktisk ikke være oppe i sengen. Men han hoppede op i nat. Eller i nat. Det er ikke i nat for jer, men for mig. Nå. Det var slutningen på Magnus' Minecraft. Magnus Minecraft. Haha, ses næste gang.